Altså skolen er opbygget omkring fire ben, hvor de fire ben repræsenterer sådan fire grundprincipper. Det sportslige, som er i højsædet. Eleverne vælger skolen, fordi de er drevet og brænder for deres sport. God træning, fede oplevelser inden for sporten. Det faglige, hvor vi også gerne vil give dem lige så fede oplevelser, hvor man kan vælge en campuslinje. Man er niveaudelt på i hvert fald sprogsiden. Det dannelsesmæssige og det sociale, som går lidt hånd i hanke, ikke? Hvor at vi med de fede fællesskaber, man prøver, man opnår succeser og måske også bliver udfordret inden for forskellige ting.